sted med enemies. Hallo, Viborg. Nej. Skal du våben? Der er lige mig med, Fenton. Hallo, så tror du, jeg hjælper, mand. Jamen, jeg skulle lige have min sniper til at, Hvad skal jeg? Jeg kunne ikke skyde med den anden, jeg kan ikke skyde så langt. Jeg har Det er de samme som før, mand. Nu er der en, der er oppe på gæld på. Der er en, der er oppe på gæld på. Eller hvad hedder det? Også meget. Hvad har du der på? Jeg har den der lille hurtige en, men den er ikke... Skidt pistol. Der. Ej, han er lige derovre. Hvad fanden døde jeg af? Også kom. Jeg ved ikke hvad. Af hvad? Døde jeg af Nick? Hvad er ikke det? Okay, og hvordan tog han så lige mig? Ja, men jeg har ikke engang set et Osmo-skud. Jeg stod og kiggede over imod ham, jeg var ved at skyde ham. Og så sprang jeg bare i luften. Det var da også skudt, ja. Er det ham, vi er imod? Nej. Det ved jeg sgu ikke. Jeg tror bare, han prøver at dræbe mig. Det er ham der her nægting. Nej, den er dårlig. Dårlig på åben. Jeg kan ikke forstå hende. En der her Nick. Det er en kvinde. Jeg kan høre det også måske. Nick. Hun fandt mig ikke ad. Amerikaner. Så jo. Okay. Kælling. Det var du også. Ja. Du skød dig efter mig. Efter det var skød. Jo. Men der var det for sent, altså. Kan man ligesom sige. Væk. Skal du for det? Det gjorde du så også jo. Ja. Nej, men jeg vidste godt, jeg havde jo ramt ham. Så jeg fik asis på, så jeg tænkte, jeg skal sætte mig ud i hovedet på ham, men han stod jo dybt koncentreret om. Jeg skal ikke lide. Hvem fanden var det, der skød? Jeg kan seriøst ikke tage... Jeg kan ikke tage at en kvinde her, Nick. Ja, det er underligt. Jeg forstår det ikke. Det siger lidt om, at du er sådan lidt... fims. Okay. Og så, ind og tage den der. Ja, jeg tror sgu... Helt ærligt, jeg tror sgu, der er nogen bøsser, der gider at spille APV. Skal du aldrig sige aldrig. Ej, lol, mand. Det var tæt på, Det er de piger, der spiller. Det er strenge pigeagtigt. Og små patter. Det er på den måde, jeg mente. Jo, det er sgu. Det var idiot. Så skal jeg da nok selv tage ham, hvis du ikke gider dræbe ham. Den er hende der Nick. Det fik jeg bare stå. Hende der Nick. Men jeg tror, hun er bare copyvej. Hvad? Tror vi nogensinde har taget det item der, eller hvad? Jeg har gjort. Fuck, de er mange derude. Det er godt klar over, ikke? Der er ikke så mange mere. Det var fedt, jeg bare kunne have navnet Nick. Så spawner de nok længere nede. Ja, jeg kører. Jeg står fandme herovre ham også, mand. Ej, hvor er jeg træt af de der random folk. Så sidder der sådan en random person, ikke? Ja. Og så går mit hop fuldstændig smadret, fordi så giver det bare... Ikke? Der var en, og så der hopper kørte du ind i ikke dig. nogen steder. Der var. Hvad? Mener at du stod ude på vejen, og så var der en eller anden idiot, der kørte ind i dig, mens du jumpede. Nå. Nej. Det er også Der var bare en af de der civilpersoner, der sad ned, og det kunne jeg ikke se.
Så da jeg hopper, så hopper jeg hen over ham, og da jeg hopper hen over ham, der dør det bare fuldstændig sådan, buk, så falder det bare til jorden. Med 7 km i timen, og så står du i stok. Og så kan en der bare lige, dang, dræbe dig, ikke? De er oppe i det der lille grimme hus. Ja, Osmar er nede i skakten nede, hun er ramt. Han er ramt derovre. Jeg kan ikke komme op. Nogle steder. Ja. Og snart der er en eller anden, der skriver nice aimbot til mig. De står over på den anden side af bygningen. Ja. Men bare tag den, Fenton, så skal jeg prøve at gøre. Ja, de er derom. Han kommer nu! Der kommer en nu. Ja, men jeg skyder hende først. Fuck, takedown i det her. Kommer ind mod. Der blev nakket af en random, ikke? Så betyder det ikke skid. Jeg vækker. Ah! Pissegod nat. Love it. Brænd i døren. Arkon. Let's go. Pas på, Fenton. Var det dig ramt, eller var det ham? Hold lige lidt tilbage. Jeg tror hun selv. Der er en herinde. For også bare perk. Og her er væk. Den giver mig altså et dårligt ryg. Hvad så, Nick? Jeg skal bare have et kill mere, så er jeg der også. Og det er lavt, mand. De er for dumme i hvert fald. Ja, det er virkelig easy win. Ja, altså venner, hvorfor stormer vi dem egentlig? Nick er ramt. Nej, ej. Den kvindelige Der er en eller anden, der skyder efter mig. Sammen med jer. Vi skal lade være med at storme, fordi de camper, og det er os, der fører. Så det kan ikke. Så dræber hun sig selv, mand. Det er så... Gør det også, man. Ja. Der kan de være med i talen. Ej! Fuck. Ej. Jeg håber fandme. Jeg dør også til gengæld. Det var øvrigt. Hvad, hvorfor gik du egentlig ud til ham? Jeg har ikke set ham. Nå. Det har jeg i live. Hold kæft om mig. Jeg ved ikke, hvad de laver. Jeg ser røde mennesker overalt, jo. Jeg har lidt svært ved lige at holde styr på, hvem det er, jeg skal skyde, og hvem det er, kommer der en på, der er med. Nu bliver jeg kørt ned af en eller anden. Han får mig at stå bag. Nej. Var han heldig. Man kan godt regne ud, hvad for et